Vallersstræde, det er de ting, der hed i den by, man bor i, hvor alle værtshusene og spillestederne ligger. Det er simpelthen bare Vallersstræde. Det handler om at gå ud i Rabalderstræde. Det har du da fattet, har du ikke det? Fest og farver gang i den, ikke? Det er omkøret. Jeg kommer og tage mig, hvis du vil have mig. Og den er glad. Teksten er jo glad. Altså, det er sådan en... Yeah! Oh! Den kan fortælle noget om det der ungdommelige versus kom sammen liv, som jo faktisk er endnu mere markant i dag end dengang. Ikke? Altså, nu drikker de unge så hjernen ud og kommer til udpumpning. Det gjorde vi trods alt ikke dengang. Der nøjes vi bare med at blive stive. Der sker jo meget i løbet af sådan en aften i byen, ikke? Hvis man tænker, hvis man lige er lidt opmærksom på... Der er jo bare nogen, der bliver såret helt vildt, og nogen, der bare har det fedt. Den oprindelige tekst var, drøner rundt på speed og syre. Og det synes jeg jo så blandt andet, at det kunne vi sgu ikke være bekendt. Det der, det kan du da ikke sige. Det der, det kan jeg ikke synge. Og frem og tilbage det. Det var så den normale proces, vi havde hver gang. Vi kan ikke ligesom opfordre publikum og ungdommen til at tage speed og syre. Så derfor lavede vi det op. Jo, vi kunne godt synge om os selv. Vi kunne godt lide at gå i byen og have gang i den. Jeg tror jo, at unge mennesker til alle tider vil jo have sin ungdom der sammen med andre unge og ude og more sig, som det hedder, ikke? Jo, altså vi kunne også godt lide en bajer. Og når man spillede, kunne man da også godt lide at gå ud og kigge på nattelivet lidt bagefter, ikke? Og så dansede man simpelthen, drak sig småfuld, og så gik man hjem. Men mindre man gik så på morgenværshus, det var farligt. Fordi så kunne man jo blive ved. Så gik man hver efter morgenværshus hen på et dagværshus, og så blev det ekstra farligt. Hej dame, jeg vil gerne have 10 kolde bajer. Jeg kommer hjem senere, ja, og vi skal også lige have en bajer. Så kommer du hjem klokken, jeg ved ikke, hvad tid om morgenen, og så bliver konen nok lidt sur, ikke? Hvis man har en. Så længe man har en. Alt andet en bane, det bliver sekundært. Der var ikke nogen, der var leder i det band. Det var jo altså et demokratisk foretagende med flertalsafstemninger, eller hvad man kan kalde det. Noget, ikke? Alle blandede sig i alt. Det er måske også derfor, det har sådan en bredere flade, end hvis der var én, der havde siddet og skrevet det hele. Ikke? Nej, der var meget tit, hvor vi ikke var specielt struktureret, men meget tit så var det jo sådan, at den, der skal vi sige, flittig til at lave gode melodier, det var det så absolut Larsen. Ikke? Og som regel kom Larsen jo med et oplæg, eller også med en hel melodi, ikke? Det, jeg vil have ud, det er bare min lyst til at stå og køre den op med folk. Nu skulle jeg lige prøve at stå med den der bas, og så... Willy skulle så fandt sig på, at han skulle spille keyboard, og så endte det jo med... Kim spillede bas, og Willy spillede keyboard. Det der da-da-da-da-da-da-da. Man kunne sidde med en guitar rundt om et bord om aftenen, en lille shoes på bordet eller et eller andet, og så ding-a-ling-a-ling. Ah, det der vers, det skal vi lige, der mangler noget, det her vers. Så er der en, ah, kan vi ikke så ikke synge et eller andet der, ikke? Det er jeg lidt ked af med det nummer. Det er den der endeløse slutning, vi laver, hvor den slutter tre gange, inden den rigtig slutter, du ved ikke. Det synes jeg var... Det var måske meget sjovt, lige da vi lavede det, du ved ikke, men altså i lang løb her, så synes jeg altså, stop nu for helvede. Det gør jo den der sjove fornemmelse, specielt når man står ude live, ikke? Og så siger man, nu er den færdig, ikke? Og så bang! Og så kører den sgu igen, ikke? Og så siger den... Det lever nu ligesom i sig selv, det har fået sit eget liv.
som jeg egentlig ikke har nogen indflydelse på mere. Det er lidt surrealistisk, kan man vel godt sige, ikke? Vi har jo ikke kunne blande os i det. Det er jo musikken, der selv har bestemt, hvordan og hvorledes, ikke? Og folk, der har afgjort, hvad de synes om det, og om de kan lide det, og kan stadig lide det, og sådan noget, ikke? Det er skønt. Og jeg ved ikke rigtig, hvorfor at det nummer er blevet så populært.